I går hørte vi, hvordan dragen gav et dyr med 7 hoveder og 10 horn, gav det magten. Fandt ud af, at dragen, det var djævlen. Og det har stor konsekvens, fordi at hvis man kommer til at tilbede det her dyr og dets mærke, så kommer man faktisk ikke til at få evigt liv, som det står, vi læste for et par dage siden. Men vi vil gerne finde lidt ud af med, hvem den her drage er. Fordi at det står der faktisk ret godt beskrevet i det 12. kapitel i Johannes åbenbaring. Og i vers 1 så står der: "Og et stort tegn viste sig på himlen, en kvinde klædt i solen med månen under sine fødder og med en krone af 12 stjerner på sit hoved. Hun skulle føde, hun skreg af smerte i sine fødselsvære. Og der viste sig et andet tegn på himlen, en stor ildrød drage med 7 hoveder og 10 horn og 7 kroner på sine hoveder." Så her kan vi faktisk genkende lidt af det, vi læste i går. Her var det godt nok så dragen, der gav af dyrmagten, som havde 7 hoveder og 10 horn. Her kan vi se, at den kvinde, som er i gang med at føde, og så kommer der en stor ildrød drage og viser sig for den her kvinde. Det er sådan i Bibelen, at kvinden, den bliver tit et symbol på Guds menighed. Gud bruger tit kvinden som beskrivelse, hvordan han viser sin kærlighed til os, til dem, som er hans efterfølger. Og derfor bruger han mange gange det gamle testamente, symboler på, hvordan han elskede en pige, en kvinde, men hvordan kvinden tit var troløs imod Gud og gik sine egne veje. Symboler på Israels folk, hvordan de forlod Gud. Men Gud, han elsker stadigvæk sit folk. Og her kan vi se det, at den her kvinde skal til at føde, og dragen står klar til at gøre et eller andet med det her barn. I vil læse videre i vers 4. "Dens hale farede en tredjedel af himlen, og himlens stjerner bort, og styrte dem ned på jorden. Og dragen stillede sig for en kvinde, der skulle føde, for at sluge hendes barn, så snart hun fødte. Og hun fødte en søn, en dreng, som skulle vogte alle folkeslagene med et jernscepter." Jeg ved ikke, om du kan forestille dig, hvad det her kan betyde. Men den her kvinde, symbol på Guds menighed, skulle føde en søn. Og dragen prøver på at udslette det her barn. Jeg tror på den beskrivelse af, hvordan Jesus kommer til verden. Og hvordan Satan, han prøver alt han kan på at udslette det her barn, der kommer. Vi kan også se, at det er en kamp imellem dragen og det, han hader mest. Jesus og Jesu efterfølger. Og det kan vi læse mere om sidenhen. Men det er vigtigt at lægge mærke til, er det, at det er reelt. Vi er en kamp mellem det onde og Gud, mellem Gud og Satan. Gud, han ønsker at fortælle dig, at du ikke skal hoppe på Satans vogn. Og det kan vi læse mere om de næste par dage. Ønsker du at følge Gud, eller ønsker du at ikke følge Gud? Konsekvensen vil være, at så er det dragen, du følger.